Der var høj puls og god stemning, da Aarhus Universitets idrætsdag blev afviklet i bragende solskin. Her blev der dystet i forskellige sportsgrene, og i basketturneringen stillede holdet flødekongerne op. På holdet var blandt andet Rasmus Søby og Aske Warming, der begge læser informationsvidenskab på Aarhus Universitet. Skide godt arrangement. Er du færdig for i dag? Det er også fedt, der er godt vejr i år. Det er, de sidste to år har der været møgvejr hernede. Så det gør lige det federe. Efter at have tjekket ind og varmet op, var flødekongerne nu klar til deres første kamp. Kamp, de også gik hen og vandt. Ja, svær kamp, vi havde troet. Svær kamp, spiller. Ja, gode spillere på det hold. Vi skal lige lære banen at kende, kurven at kende, men ja, masser af potentiale. Flødekongerne fortsatte det gode spil, og kunne ubesejret nu gøre sig klar til finalen. Ja, det er godt. Nu kører det. Nu vil du godt se, nu kører det. Ja. Nu kører det fandme. Der er et hold, der kan spille basket, ud over os. Vurderer vi. Jeg tror bare, vi skal indstille os på, at vi skal spille noget mere fysisk. Jeg tror, vi troede lidt for meget, at det bare var for sjov, men det var det åbenbart ikke. Det er bare lækkert. Den her var tæt, synes jeg. Jeg synes, det gav den gas. Ja, det gjorde de. Det kom godt fra start, men jeg synes, de blev ved med at kæmpe sig tilbage hele tiden. Og de var større end os nærmest, og stærkere. Efter en velfortjent pause blev finalen nu skudt i gang, og flødekongerne fik her kamp til stregen. I sidste ende var de dog stærkest, og det gav dem en flot samlet sejr i turneringen. Jamen, det var det, vi kommer og for at gøre, ikke? Altså, vi skulle bare have lige billetter til Bosmil. Så det lykkedes. Godt skud, siger vi. Det går ramt. God skud, Flore. Ja, det var lækkert. Ses på Bosmil. Alle de fucking timer i Fitness World, gutter. De sidste roser blev uddelt, og fribilletterne til Bar Smil og de andre præmier blev beundret. Idrætsdagen var forbi, og flødekongerne kan nu glæde sig til muligheden byder sig igen næste år.